mig nu. Kig på min ride, kig på den bakke. Se, den er stejl. Er min date imponeret? Ja, meget. Også over den cykel, jeg har lavet for dig. 3 trin til en vellykket date. Udfør dem godt, og du bliver helt sikkert late. For jeg scorer damer ligesom Severus Snape. I modsætning til Harry, han er en kont. Hvor du skal bruge en charmerende kæft. Charmerende tjekkæft. Chicks, chicks, chick. Jeg har en underskrevet chick. Jeg havde chicks, og hun havde mad. Pak hun tilbyde en baller. Jeg siger ja, tak, men hvor? Vent, hvad er det jeg ser? Det der ingen bold, det er meget, meget mere. Det er dig, chokolade i en kombination. Vil den kolossal glædelig situation. Bollen har en mål, og min mål er dens mission. Hvorfor får vi det her? Jeg forventede chokolade, men jeg fik rosin. Du gik fra at være snak til et problem. Jeg nåede kun at tykke på dig et sekund. Men du nåede at lave holocaust i min mund. Alle rosinbolle, rosinbolle. Alle vil have chokobolle, chokobolle, chokobolle. You can eat me crib, har sørget for chips. Der mangler ikke noget, vi har 5 forskellige dip. Harry Potter 1, det var der det hele begyndte. Elsker Snape, men Harry Potter er en kont. Vi har smurte Jimmy og Jan smør på besøg. Vi kan godt lide Jan, men ikke så godt Jimmy. Filmaften, alle har et ansvarsområde. Det indebærer, at alle medbringer noget. Thijs havde chips, Jakob havde dip. Jan smør havde smør, og Jimmy havde boller. Vi havde det hele, undtagen boller. Så Jimmy smuttede lige ud og hentede nogle boller. Der er 3 skridt til en succesfuld lykkestund. De er alle 3 boller, som jeg spiser med min mund. Jimmy kom tilbage, og jeg savlede af en grund. Smurte Jimmy, hvad fuck er det her? Rosin boller, hvad alle du har bakket selv? Hitler ville kigge, mand for angst. Ligner jeg en jød, er det her en vits? Prøver du at sende mig i bolle afsnit? Invasionen af Polen! Rosin bolle, rosin bolle, rosin bolle. Snæps frisyrer! Chokobolle, chokobolle, chokobolle. Tal jer, der ved, hvordan det er at sætte tænderne i en forræderisbolle. Lad os forenes. Rosinmennesker skal stoppes en gang for alle. Rynkede frugtnydere, højforræderiske sukkersnydere. Disse Hitlermennesker fortjener ikke afgrøderne af vores samfund. Kom nu, bag med os! Bag med os! Bland mel, sukker, gær, smør. Rør ikke i sådan, ikke bliver tør. Nu er det tid til at ælt, ælt. Er den tør, så hæld mælk, mælk. 5 kilo sukker, du behøver ikke at tælle. Spørg din mor om hjælp, hvis du ikke kan sælge. Fej nogle rosiner, du må selv vælge. Og tør det lort i hovedet på Harry, den kont. Hitler statskoge! Rosinbolle, rosinbolle, rosinbolle. Snæps elixir! Chokobolle, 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 chokobolle.